Nej, var det nice. Det vil... sindssygt, mand. Nu kan jeg jo ikke tillade mig at lave det, fordi jeg har set din TikTok, så siger I alle sammen, at jeg har stjålet det. Hej alle sammen, og velkommen til dagens video. I dag, der skal vi reagere på sneaker customizing TikTok-video. Den her, den har virkelig mange views, og det kan være, at der er nogen af jer, der allerede har set den. Men jeg tænkte, at den var værd at tage fat i. Og jeg har høje forventninger til den her. Fordi jeg tænker, at hvis videoerne de er gået viralt eller er blevet store, så er det fordi, det er nogle nice customs. Og jeg er også en lille smule bange for, at jeg bliver fuldstændig jordet i forhold til noget af det, jeg sidder og laver. Fordi jeg kunne forestille mig, at der er nogle af dem her, der kan nogle vilde ting. Men lad os se, hvad TikTok har at byde på rundt omkring i verden. Og det kan jo være, at vi alle sammen lærer noget nyt, og at jeg får nogle spændende idéer. Så lad os bare starte. Okay, starter ud med lige at male rundt om swooshet. Det kommer nok til at blive noget realistisk, det der. Jeg synes, det er så imponerende, at der er nogen, der virkelig er gode til sådan noget med realisme og skygge og sådan noget. Det er jeg personligt ikke selv særlig god til. Åh, shit, det er godt lavet. Hvem er det? Post Malone? Det er godt lavet, det der. Det er flot. Ja, de ser clean ud. Det, jeg godt kan lide ved dem her, det er også en sko, som man vil kunne have på faktisk at bruge. Der er jo nogle custom sneakers, som er en lille smule vilde, og som man laver, fordi det er kunstnerisk og nice og sådan noget der. Men dem her vil du faktisk kunne tage på til et par baggy jeans, eller et par cargo shorts, eller et eller andet i den stil, og et par lave sokker, og så vil de se nice ud, og det vil være noget, som vil gå til rigtig meget tøj. Så det var fandme flot custom, det her. Og hvad fanden det, han finder? Han finder noget deglazer frem, og noget tape. Og laver splatter custom, det synes jeg også ser nice ud. Okay, det kunne have været nice nok, hvis han lige fik lidt farve ind, eller hun fik lidt farve ind i. Jeg vil sige, at hvis det er, at man gerne vil starte med sin egen custom, sådan noget der, så er det her en rigtig god idé, fordi det er super let. Du skal bare bruge malertape og en pensel, så kører du. Du behøver ikke en pensel, du kan bare bruge den anden finger, hvis du ikke har en pensel, så bare en klask maling på. Det er super let. Så hvis det er, at man gerne selv vil gerne med at customize, så synes det er spændende at se den her video, fordi man er interesseret i det, så er det simpelthen bare tape af, skær med en skarpel eller en skarp køkkenkniv, hvis man har det. Det bliver lidt sværere, men ellers så bare bruge lang tid på tape, og så klask noget maling på, så har du faktisk et design, som ser ret nice ud. Så lad være med at tro, at man skal lave alle mulige ultra mega detaljerede ting, ligesom det der Post Malone custom, vi så før. Før det ser nice ud. Du kan sagtens bare lave det der. Hvid og blå. Ja, mix til en flot. Og ja, hun er detaljeret. Det er også noget, der gør det ser virkelig fedt ud, at man får lov til at sidde og male på de der små detaljer. Shit, hun er god til at lave det. Altså, det er virkelig pænt, det hun har lavet. Men hvorfor får man ikke lov til at se skoene ved siden af hinanden? Ej, det var dog irriterende. Nå, men der vil jeg virkelig sige, at de der små ting, hun laver, skal man ikke tage fejl af. Det ser jo let nok ud på videoen. Hun har lavet en video på 30 sekunder eller sådan noget der, og det ser pænt ud. Hun har nok brugt 8 timer på at sidde og lave det her. Det er det, der er mange, der ikke sådan forstår med de her custom sneaks. Det tager meget længere tid, end man lige går og tror. Det der, hun sidder og laver, det er rigtig svært. Og få det til at se så clean ud. Der var nogle små ting, som man egentlig kunne gøre, hvis det er, man sidder og customizer dem og tænker, det er det måde at gøre det på, bare fordi hun er dygtig. Det er det ikke. Man kan gøre noget lettere, faktisk. Ikke at hun gør det forkert, det må man jo selv bestemme. Men man kan gøre det en del hurtigere. For eksempel her, der kan man faktisk dyppe sin finger i malingen, eller sin lille finger, som man ikke har så meget maling på. Og så kan man bare trække den hen over toppen. Så lægger malingen sig selv oven på den der kant, der er. Og så ser det fuldstændig clean ud. Hvis man lægger mærke til det, der er fyldt med brushstrokes, fordi hun har malet det over flere gange og sådan noget. Jeg ved, at hun har siddet og brugt en time på at sidde og male de der små bogstaver og sådan noget. Det tager sygt lang tid, når man gør det med pensel. Hvor hvis du finder en eller anden lille bitte kuglepen eller sådan et eller andet den stil, som har sådan en rund edge, kan du lige dyppe den i maling, og så kan du lægge maling ovenpå og trække det. Det gør jeg selv med min egen customs, når det er, jeg skal lave sådan nogle små detaljer. Det ser cleaner ud, og det går 1000 gange hurtigere. Og holdbarheden er det samme. Okay, det er rigtig populært med det der drip der. Og der er jo en, der vælger ikke at bruge stencils, men at male det i hånden. Og der er en rigtig god idé lige at tegne op med blyant først, så man kan se, hvordan det kommer til at se ud. Okay, offer design. Og syg noget. Og lidt lim. Og noget air, shit. Der kunne det være en god idé at bruge en stencil til sådan noget der. Hvis du ikke har rød eller plads til en stencil cutter, som koster mange penge, så kan du købe de der stencils og sådan noget der online. Og det koster lidt, men det bliver meget, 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 meget mere clean end det her. Og nu er det sikkert bare nogen, der sidder derhjemme og hygger sig med det og synes, det er sjovt og sådan noget. Og der er det her jo også fint nok, men hvis man gerne vil have det til at se rigtig clean ud, så skal man gerne bruge stencils. Så lægger man det på, maler, fjerner det. Nu ser det der faktisk okay ud, når hun lige har fået det, eller han lige har fået det fyldt op, så er det ganske udmærket. Det kunne godt være en Off-White sko, det der vil jeg sige. Altså sådan, hvis det der var Off-White, der havde lavet den, uden om Nike og sådan noget der, så ville jeg sagtens kunne se det der med nogle af de detaljer der. Det er fedt med de der bagpå. Det passer rigtig godt til skoen. Og det ligner noget, som Nike eller Off-White kunne finde på at lave. Der er lige noget partymusik der i baggrunden. Og hvad skal vi se her? Jeg har en ting, som er hele fronten. Altså, jeg troede, at det var... gode videoer, jeg har fundet til jer. Og jeg bliver nødt til at skuffe jer. Det var elendigt, det der. Ej, det er lige før, jeg lige skal tage dem her. Nu skal jeg lige se.
Jeg har præcis samme sko stående derovre. Prøv at se dem her. Det er jo præcis samme sko næsten. Vi har bare lagt lidt farve på. Det her design, det har vi fået ret meget request på, og begyndt at lave dem til folk og sådan noget der. Og det er også håndmalet alle sammen. Ej, hvor sjovt, at der lige var en af TikTok med den samme sko næsten. Det er sådan, man gør, når man ikke har stencils. Der er mange, der tror, at man skal købe et eller andet dyrt setup og sådan noget stencil maker maskine, hvis man skal have sådan nogle clean airbrush lines og sådan noget der. Du kan sagtens bare gøre det der. Tegn det op i hånden, så du synes, det ser pænt ud. Eller print et billede ud og tegn efter det, et eller andet den stil. Skær det ud med en skalpel, og så airbrusher du bare. Du behøver ikke en stencil maskine. Men det der, det er lavet med airbrush. Åh, det er et fedt design, det der. Nej, hvor er det nice. Det vil... Åh, sindssygt, man. Nu kan jeg jo ikke tillade mig at lave det, fordi jeg har set din TikTok, så siger I alle sammen, jeg har stjålet det. Men det kunne godt være, skal jeg lige sige, at jeg kom til at lave dem den dag. De var fandme fede. Tak fordi I så med i dag. Jeg håber, det var sjovt at få lov til at se nogle andre customizers, udover dem, jeg selv nogle gange lægger op af videoer og sådan noget der. Jeg synes selv, det var sjovt, og der var fandme nogen, der var dygtige, det må jeg sige. Der var også nogen, som lavede nogle rigtig gode ting, men hvor man kunne se, at de måske ikke havde lavet det så lang tid, og lige skulle have lidt guidance. Ikke af mig, men det er jo noget, de nok lærer med tiden. Og jeg håber, I lærte noget derhjemme. Hvis I sidder og gerne vil customize og sådan noget, så har vi inde på karlskiks.com alle de produkter, vi skal bruge. Vi sælger airbrushes, vi sælger stencils og pensler og maling og finishers og snørebånd i alle farver og sådan noget der. Så gå ind på karlskiks.com og find det, I skal bruge. Hverdags leveringer er 1-2 hverdag. Tak fordi I så med, og jeg håber, vi ses til næste video. Og jeg håber, det her bliver en succes, for jeg synes faktisk selv, det er rigtig sjovt at lave. Så smid like eller en kommentar eller en deling, hvis I har lyst til, at vi skal fortsætte med det her. Og så ses vi bare til næste video. Ha' det rigtig godt. Hej.